Så skal vi lige svare på, hvad annuitetsregning generelt det er noget, der bliver brugt til, når man generelt ønsker at spare penge op, eller hvis man skal foretage et lån. Rentes regning eller kapitalfremskrivning er det fænomen, der bliver brugt, når det er, at kapital bliver forrentet adskillige gange til en kontant rentefod. Og så er der så rentes regning, det bliver brugt, når man skal, når der er noget, der stiger til en fast rente i x antal år, eksempelvis en gæld. Så skal vi finde praktiske eksempler. Der kan vi tage en børneopsparing eller et afskrivning på en bil. Og det er der tit bliver brugt ved annuitetsregning og også ved gældsregningen. Der kan vi sige noget omkring en amortisationsplan, og det er den, som sådan viser, hvor langt der mange antal terminer der går, inden da, at man har betalt hele sin gæld og hele sin opsparing ud. Og så kan man se ved en fast ydelse, en fast hovedstol og en fast ydelse, hvornår du har det, som du skal bruge. Vi kan simpelthen tage en hovedstol til 50.000. Og så en årlig rente. Så har vi ydelse per år. Og så kan vi tage løbetid. Så kan vi så beregne den ved at sige, at ydelse per år, det er bare ved at tage de 50.000 og så sætte den ind til en fast rente på 8,5 hver eneste år. Og så vil ydelsen komme ud til det antal procent, det er mindre, tager årligt. Og det vil eksempelvis være et første år, det vil afbetale 3.000 og 94,85 øre. Og om året vil du afbetale 61.896 kroner. Og så samlet rente, den vil så være 11.896,22 øre. Ja, det var det, jeg havde.